Jeg drømmer, at jeg går på en vej, og pludselig så er der en have, der sådan åbner sig i vejkanten. Og derinde i haven, der kan jeg se, der hænger en lang tørresnor. Konfronteres alle sammen med det samme problemstillinger, at folk vil ikke kun have et sted, hvor de bor, hvor de sover, hvor de arbejder, men et sted, hvor deres drømmer ikke forbliver inden for, kan man sige, inden for murene, inden for hovedet, men faktisk bliver levet ud i virkeligheden. Og der står en kvinde, klædt i en lang, sort, flagrende kjole, og hun hænger vasketøj til tørre. Inden for 5 minutter var alle enige om, at det skulle handle om Hvidovre. Hvidovre var både det, der samlede, men også adskilt byen for sig selv. Det var lyst, det var varme tæpper på gulvene, og der var en stor kamin, og der sad en mand i sådan noget middelaldertøj, sådan noget rigmandstøj, med sådan nogle store puffærmer. Det er sådan det blå himmel, og der driver nogle lette skyer, og det er sådan rigtig tørre vejr, hvor at vinden kan få vasketøj til at blafre. Jeg har samlet Hvidovre-borgernes drømme, og dem har jeg så klippet sammen til en lydmontage. Og den er installeret nu i 7 lytteposter langs med Hvidovrevej, nede ved Rådhuset, biblioteket og 4 busstoppesteder undervejs, og så her på Hvidovre Torv. Jeg drømte, at jeg vågnede. Jeg drømte, at det var morgen på en hverdag. Det var lige inden det blev lyst. Jeg drømte om en lyshåret dreng, jeg så i toget. Jeg drømte om at ride på Amagers vidtstrakte stepper. De er der virkelig. Jeg drømte, jeg var en flyvende skypumpe. Jeg drømte, jeg var hospitalsklovn med Willy Søvndal og Thomas Grønne. Mit rigtige tøj hænger på tørresnoren, og det bliver jeg meget rørt og glad over. De fleste huse vender ansigtet væk fra Hvidovrevejen, og så fik jeg lyst til ligesom at finde ud af, hvad der sker derinde bagved hækkene inde i husene, i folks hoveder om natten, når de sover, og bringe dem ind i det offentlige rum, de drømme, og ligesom udfordre ideen om, hvad vi kan sige til hinanden i det offentlige rum. Udover at det så anderledes ud end det tøj, jeg ellers havde på, så var det det rigtige tøj. Det var mit. Jeg vidste, at det var det, som fik mig til at være den, som jeg var. Jeg kunne klæde mig i det, og så ville jeg blive mig selv. Ja, jeg har sat lyden sammen, men altså installationen begynder nu, hvor den ligesom er installeret i de her offentlige rum, og kommer tilfældige mennesker forbi og hører de her drømme. Som jeg så står hen ved tørresnoren, så kan jeg se, at den forsvinder meget længere bort, end jeg først kunne se ud fra vejen af. Og jeg finder ud af, at den her vaskekone her, som mere er en form for heks, hun vasker tøj for alle i hele verden. Fordi det er sådan en universel vaskeplads, tørreplads. Og man kan komme her forbi. Hvis man er heldig, så kan man finde sit rigtige tøj, og så vil det hænge til tørre her. Det dufter af sol og sommer, og det er helt rent.